Godmorgen. Sikke fine ser ud. Jo, tak. Hvorfor har du gjort dem rent? Ah, men det var fordi Christian sagde helt tilbage, at hvide sko med det der, så ser du knivskarp ud. Og så har jeg bare husket det siden. Har du fået lynet helt op? Det er hver gang, og det er ikke sjovt. Det er virkelig ikke sjovt. Og jeg føler mig egentlig ganske klar. Hvad tror du på for i dag? Jeg ser min hjerte op, du 10. Nej, 12. Min lærer ser nok 10. Samme vand, der sender 12. Så der håber jeg på 12. Men den ved aldrig. Jeg tror, han ligger på sådan 70 eller sådan noget. Ah, okay. 123. Nice. Ja, nice. Super afslappet, altså sådan. Jeg føler mig ikke nervøs. Det kan godt være, at min krop er, men jeg er ikke. Altså sådan, jeg kom også bare ned og sagde, at jeg har fået 4. Jeg havde måske håbet, at jeg så få et 7-tal, men når man så kommer ind og får at vide, at man har fået 4, så tror jeg også, at jeg var sådan, at det er helt okay. Og lige pludselig så, altså i sådan en situation, så betyder den karakter så lidt. For mig i hvert fald. Og jeg tror også bare, jeg havde sagt dem selv, at den karakter skal ikke have lov at definere, hvordan den her dag skal være. Jeg vil simpelthen ikke altså, gå og være ked af det over at have fået en lavere karakter, end man havde håbet. At det var ikke det, der sådan skulle ødelægge den dag for mig. Jeg skal op til psykologi her 38, psykologi C, så jeg skal ind og trække her om godt for tid. Og så er jeg cirka færdig omkring 9.42. Så har jeg sommerferie, og så det. Ja, som man bliver. Yeah. Ja. Et minut. Nu begynder jeg at lave en liste, der kommer. Det kan ikke være. Så kommer hun. Lukas. Thomas. Så er vi klar til dig. Ja, hej. Lukas. Jeg træk nummer 4. Godt, så kommer vi i forberedelsen. Ja, tak. Ja, tak. Ja, cirka 8 minutter, og så kommer jeg hen igen. Skål. Hold for dig. Jo, tak. Jamen, jeg skal op på skolen, hvor vi har translokation. Så det er jo sådan, der vi får overleveret vores eksamensbevis. Og ligesom, ja, skal sige endegyldigt farvel og vise huerne frem og sådan noget. Jeg tror, jeg er blevet mere sådan overbærende over for mig selv og har ligesom... Altså, har accepteret dermed, at man er ikke lige god til det hele, og det er heller ikke de tal, der skal definere, hvem jeg er, og hvad jeg er god til, og hvad jeg har at byde på. Så der er noget, der ikke lige går altså, lige godt altid. Det ødelægger ikke hele glansbilledet. Altså, det skal nok gå alt sammen for mig. Jeg prøvede lige at rense den lidt som en vådserviet, men det er ikke gået så godt. Vi var ude og havde studenterkørsel i går, så den er blevet lidt beskidt af det ved jeg ikke, at ligge på græsset og en masse alkohol og alt muligt. Men den betyder helt vildt meget faktisk. Jeg føler næsten, at det er, sådan, det er ikke bare de 3 år, der er gået, men også sådan hele folkeskolen. Og jeg tror, nu gik jeg også i 10. og sådan noget. At, altså sådan, alle de mange år, man har været i skolesystemet. Jeg tror, den sidder nogenlunde. Ja, så jeg er virkelig glad for den. Men jeg skal lige finde ud af, hvordan den skal sidde altid. Om den skal sidde op eller ned og ørerne ind eller ud. Ja. Starter egentlig med at give en god definition af, hvad jeg vil snakke om. Og så starter jeg egentlig bare med opgave 1. Kommer jeg godt igennem den, forklarer de forskellige ting. Det går egentlig fint, så begynder jeg med at lære at stille et spørgsmål. Kan vi lige vente 2? Okay. Føler det ikke helt godt? Føler det ikke ganske godt? Mhm. Rigtig tør i munden. Hvad skal jeg med en vej? Åh... Mit snit kan hæve og falde, eftersom hvad karakteren siger. Åh, jeg kan slet ikke have det. Kom nu. Skal jeg lade. Du er ligesom langt ind. Ligesom alle andre, jeg har snakket med, og jeg har snakket med 10 andre. 7 hele bundet. 7 alle sammen. Dem, der plejer for 12, 7. Dem, der plejer for 02, 7. All around. Når jeg sammenligner det med de andre fra klassen, som jeg føler ligger over mig i faget, som får cirka den samme karakter, og 7, der tror jeg ikke, der er nogen, der får højere, så begynder jeg at være lidt mere rolig i mig selv. Så det var egentlig fint oplevelse som helhed.
føler bare, det er lidt ærgerligt at slutte på. Ja. Ja. Så hvad kan du tage med derfra? Så nok kan træne noget mere rolighed under pres. Og her kommer jeg, jo jeg kommer ud i danger zone, ligesom Peter, men jeg er stadig rimelig tæt på comfort zone. Så jeg er ikke helt ude at skide, hvor at jeg er ved at gå fuldstændig ned og ved at dø af sved, men jeg er stadig heller ikke helt tryg ved at være der. Det der med at vise noget altså engagement, selvom jeg synes, det har været grænseoverskridende at række ud nogle gange, så har fundet en større ro i det med, at det hele ikke nødvendigvis behøver at være perfekt, men at det, jeg så er god til, det er mega fedt, og det, jeg er mindre god til, det er heller ikke det, jeg skal bruge i fremtiden, for det er ikke det, der har min interesse. Så helt klart, jeg tror bare sådan en mere grundlæggende altså ro i mig selv, angående det med skolen og med karakterer, og hvordan man ligesom er blevet bedømt. Mine karakterer er så faldet fra starten over til nu. Det har jeg egentlig fint med. Jeg har fokuseret på min B-fag og C-fag, og så lagt lidt mindre energi på min A-fag, fordi dem har jeg næste år til at fokusere på. Hvordan ser det ud i forhold til det mål, du har med at skulle ind på Det går egentlig ganske fint. Sådan, der er stadig nogle karakterer, der skal hives op, men igen, for 7 her er endnu et skridt på vejen til at komme ind der. Tror du, du kan nå dit mål? Det tænker jeg godt, jeg kan, ja. Ellers må jeg finde ud af et eller andet. Jeg håber på, at jeg i hvert fald får noget. Så hvad er vigtigst for dig, at du får en bramgod karakter, eller at du faktisk har det godt i dig selv? Jeg vil hellere have, at jeg finder en balancegang. Hvis at jeg ikke har det godt i mig selv, kan jeg ikke præstere godt. Og hvis at jeg præsterer virkelig dårligt, har det ikke godt i mig selv. Så finde en balancegang mellem at have det godt, men samtidig præstere godt. Jeg er færdig med at angive nu. Det er fandme lækkert. Så jeg har det bedre, end jeg har haft de sidste par måneder, fordi det var skide stresset. Men det går opad. Jeg har det bedre efter. Jeg skal virkelig bare kværne. Fucking vej noget. Jeg skal virkelig bare klare nogle mig noget. Det er helt 100. Hvis jeg er deroppe i går, så skulle jeg få kudt, at det var helt 100. 3, 2, 1. Åh, for helvede!